Sang nummer 3, den er skrevet af Niels Drevsholt, og han er faktisk et af de mennesker, der sidder, jeg havde nær sagt rundt omkring i landet, men han sidder helt faktisk i Aalborg eller omegn, og har skrevet en forfærdelig bunke melodier, er ikke rigtig blevet landskendt endnu, men hvem ved, det kan ske, det kommer nu. Han har i hvert fald skrevet en melodi, der hedder "Giver du et knus?" Jeg gav det gerne, men nu er der altså et par andre, der skal give det. Det er nemlig to pensionister fra den skolegruppe, Niels Drevsholt har skrevet til, der i tidernes morgen hed Mellervang. De er ligesom pensioneret fra Mellervang og er altså på egne fire ben nu. Det er Lotte Markussen og Bodil Agerskov, og tilsammen her i sang nummer 3, der kalder de sig Snapshot. Værsgo. Sang nummer 3, "Giver du et knus", sunget af Snapshot.